Jeg hedder Anna. Jeg var rigtig ansøgt til den her kortfilm, som I skal lave i den gamle by. Ja, nu vil jeg bare lige fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder som sagt Anna. Jeg er lige blevet 13 år. Jeg ved godt, I søgte ind på 12. Men ja, nu prøver jeg altså lige at se ind alligevel. Ja. I skrev noget med, at I godt vil have en med blå øjne. Det har jeg. Og så skrev I noget med nogle sådan tydelige træk eller sådan noget. Jeg må se, ja, nu kan I lige se min træk. Ja. Og så har jeg langt blondt hår. Vi kan lige se det sådan her. Og i min fritid, der går jeg ikke til teater mere, for den sæson, jeg gik i, den er lige stoppet. Så ja, det er lidt Men ellers så går jeg bare i klub og sådan lidt sammen med vennerne, og sådan spiller ting med dem fra klassen efter skole og sådan. Det er lidt forskelligt. Og min hobby, det er vel teater, ja. Det kalder man vel en hobby. Og så vil jeg fortælle jer lidt om min skuespillererfaring. Jeg har været med i en film, der kommer her i biografen, der hedder Tarok. Den kommer her, som sagt, til oktober. Ja, og så har jeg været med i Danmarks største og første gospel musical som skuespiller. Ja, og for alle de ting, så har jeg helt klart fået noget erfaring. Der fra Tarok, det var noget erfaring med film, og jeg har fået meget mere erfaring med teater og sådan. For jeg har ikke sådan rigtig gået til teater, men det har jeg så lavet nu. Og jeg synes virkelig, jeg har fået noget godt erfaring. Og det var virkelig nogle søde mennesker og sådan. Så ja. Men ja, det var bare den her video. Så nu håber jeg, at I vil tage mig ind. For det lover jeg, det vil I virkelig, virkelig ikke fortryde. Det lover jeg virkelig. Det kunne da også være hyggeligt at arbejde sammen med jer. Men ja, nu må I have en fortsat rigtig god dag. Og så håber jeg det selvfølgelig, som sagt, at I vælger mig. Hej hej.